Ja, og så var der der var stor kontrovers, der kom efter det, på grund af at folk løb på banen. Ja, der men det er jo fedt, ved, nok, at de får straf for det jo. Ja. For det skal, de skal også på i Premier League, Det er de skal stoppe det. skal stoppe. Det der baneemission, det skal stoppe. Det er det, det dumste, man har set. Altså, men... Big vi Patrick Vieira. Det har vi ikke bro, fået lavet. At vi er ret og jeg synes, det er så fedt. en eller anden Everton-fan bare ja. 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 ned med ham. Og det er ikke konsekvenser for mig nu. Det synes jeg fedt. Jeg det synes jeg det ikke. Skal det ikke Men jeg tror, at det var noget med 200 mennesker med 10.000 bøde og livstidsspand. Yep. Det er fedt. Jeg synes, det er så fedt, men også fordi der var jo det der med, som man hører rigtig om, at k ham der står med megafonen og står og får folk til at synge sanger og så videre, han, det var noget med, at han tyssede på folk, der budede af baneløberne, og øh, faktisk prøvede at starte en chant, der var et eller andet, sådan, vi er imod øh, stadion, øh, band og sådan noget, Nå. Nå. Æm, hvor øh, det er jo selvfølgelig også folk, der sådan lidt, det er altså k det der, det er altså ham, der står og skal... Er det ligesom ham, der skal ja, være... Ja. He's the voice of the voiceless. Ja. ja. Men første mesterskab skal vi være tre år. 2019 tror jeg den sidste var. Var det virkelig yeah. Sådan, det skulle det, det, du skulle fandme også ske Jeg synes fandme, de har købt meget af en sådan... Øh, ja, det har de også. også det er, er jo sindssygt trup, de har nu. Også synes, bare siger. i selv vintertransfervinduet, så henter de jo også bare sådan fire fem navne, eller fandt det var, mand. Man kan så også sige, sig, de, de mistede... Lidt... Øh, de mistede drama sidste sommer, der er slut. Og så ja, mistede Jonas de Vind. Jonas Vind. Til ja. Så det var, det, det var store navn at miste. det, var, det var vigtigt, at de nogle ind. Og de, klotchede den op til sidst, men det var ikke engang altså. Det var, well, de var, det, var ikke de, det var, det var, det ikke overbevisende. Det de, var i hvert fald Det lignede, det skulle være overbevisende, men det synes ja. jeg. Der det var, det ikke gummileks. Gummi gummileks. Jeg, synes, jeg synes, det her uh, mesterskabsspil, jeg synes godt det er content nok. Ja, det, det. Det. det er det. Også fordi, det, det er det, fordi det. der er de diverse karakterer, som vi nævnte, Grabater, Bo Henriksen, Varfro og sådan noget. Det giver lidt til Superligaen. Ja. Det gør det. Jeg tog lykke til FCK. Jeg så lige et tweet fra ham. Hvor, fordi folk kom selvfølgelig lige i tanke om, at han var back on track, men jeg synes sgu da, hvis, hvis sådan som Nikolaj Jørgensen nok ikke bliver i FCK, hvad jeg hører fra folk, han mm. nok ikke lige gøre. så synes at FCK de skal prøve at få en lejeaftale til Drami. Han spiller jo ikke det her. Ajax. Nej, jeg tror, så længe, så længe Tati's, han spiller, som han gør, så rører han jo ikke banen der. Ja, altså, han kommer ind mod de der hold, hvor Ajax vinder sådan 6-0. Det er det. Jeg synes, lidt at han skulle tage en lejeaftale et helt år.